bruge de næste par år, fordi det er sådan lidt den frustration, vi har haft af modelkommuneprojektet. I 3 år talte om, hvad man skulle gøre, men aldrig nogensinde gjorde noget af det, man talte om. Så det er lige før, vi har vendt den om og sagt, at nu gør vi det, og så taler vi om det undervejs og bagefter. Men der kommer en lang række forsøg, de er ikke decideret så mange af dem, der relaterer sig til os på den første slide, jeg viser. Der er et par af dem, de to sidste er dedikeret til erhvervsgymnasiet. Det er både den med talentplejen og den med fritidsarbejdet. Og der er også et pædagogisk samarbejde, som jeg ved, nogle af jer allerede er i gang med sammen med folkeskolelærerne. Ellers er det ting, som handler om det bløde område omkring mentor, omkring psykologer og omkring at få, kan man sige, noget mere dialog med folkeskolerne. Den anden del her, den hører måske mere overvejende hjemme i erhvervsuddannelsessystemet, det vil sige, at Social- og Sundhedsskolen og så Bornholms Erhvervsskole, og indeholder sådan 3 bobler eller søjler. Den første deroppe, som vi kalder nye veje, er der, hvor jobcenteret fysisk er placeret her. Det er også den, hvor vi prøver at genstarte broen, altså at vi laver et praksisværksted i den røde hal, både til kombinationsforløbselever, EGU-elever, men også til de elever, der er ved at falde fra, og de elever fra jobcenteret, som skal vendes til at gå på en uddannelse. Den anden ting, som har været mit store fokusområde, det er sådan set at få højnet erhvervsuddannelsernes omdømme, hvis man kunne kalde det det. Uanset at de unge, der går på erhvervsuddannelsen, viser alle undersøgelser, der har de et rigtig højt omdømme. Så er der andre steder blandt forældre og så videre i forhold til vejledningen, at omdømmet har været knap så godt. Så den første del, det er selvfølgelig, at folkeskolerne skal lære os at kende på en bedre måde, og det er sådan set baggrunden for de 3 erhvervsklasseforsøg, der kommer til at køre, de 2 forskellige 9. og det, der kommer til at køre i 10. Det andet er, og det er vi allerede gået i gang med på produktion og udvikling, det er, at det skal også være sjovere, mere spændende, mere anderledes at gå på en erhvervsuddannelse. Produktion og udvikling er i gang med at revidere hele deres undervisningsplan. De er i gang med at lave forskellige former for moduler med robotter. De er i gang med at lave forskellige former for praksisforløb i samarbejde med virksomheden. Og tanken er sådan set, at alle vores indgange skal igennem sådan en reformproces, hvor vi ser det igennem og lytter til hvad de unge har af forventninger og ønsker. Også hvis vi skal tiltrække den lidt anden gruppe af unge. Det kan så være, at der er et par stykker, der fravælger erhvervsgymnasiet og går direkte på erhvervsuddannelserne, men så håber jeg jo, at det er det, der er de unges valg. Og selvfølgelig ligger der også et samarbejde med skoler og virksomheder. Og den sidste del, som jeg også nok har kunne se i pressen de sidste par dage, altså det går måske lidt smule frem med praktikpladserne. Jeg var inde i en træk tallet i morges, og siden i 1. januar er der indgået 55 praktikpladser på Bornholms Erhvervsskole. Der startede omkring 225-230 eller sådan noget, tror jeg, erhvervsuddannelseselever i mandags. Og hvis de har en forventning om praktikpladser alle sammen, så skal vi altså gange det aktuelle tal med 2-3 stykker. Og hvis vi går ud og ser i fremtiden om, hvad der er brug for, fordi en del af os er lidt grå og måske ikke er på arbejdsmarkedet mere end 3-4-5 år endnu, så bliver der brug for endnu flere. Og dermed så skal vi have fat i ikke kun de 71, som vi så før, som gennemførende ungdomsuddannelser, men vi skal altså op på måske 95 som regeringens målsætning. Vi vil ikke sætte en procent på, derfor vil vi kalde det uddannelse til alle, fordi så er det måske 100%, og måske er det kun 92%, eller hvad vi nu når. Men tanken er sådan set, at vi har fået go fra ministeriet til at prøve at lege med nogle helt andre praktikpladsmodeller end dem, der ligger i lovgivningen. Vi har 2 tilsagn fra 2 brancher omkring at ville stille nogle praktikpladscentre til rådighed på nogle virksomheder. Det er industriens område, det er træbranchen, som godt vil lege med nogle modeller, hvor vi har både elever og skolepraktikelever ude i noget produktion ude i virksomheden som en del af uddannelsen. Og ellers så kan man sige, så vores erfaring er, at jo flere folk vi har i marken og snakker praktikpladser, jo flere praktikpladser får vi også hjem. Så der ligger også en styrkelse i det her til, at vi får mere mandskab til at komme ud og søge praktikpladser.
Så de næste 3-4 år, så skal vi i gang med det her, og som I kan høre, så er vi allerede i gang. Det bliver selvfølgelig også fuldt af nogle forskere og nogle andre, som undervejs vil se, hvad der sker og hvad der ikke sker, og beskrive det. Vi har allerede i hvert fald på M2 nogle af forskerne gående med Peter Kordal og et par andre tunge drenge fra forskningsverdenen, og dem vil der komme flere af og følge os og snakke med os alle sammen. Både elever og lærere og ledere og vejledere og øvrige personale af jer, som kommer til at møde de unge. Jep, spørgsmål, kommentarer? Har jeg talt jer helt på sjov? Ja, det er lykkedes. Vi har også prøvet 2 principper nu, for altså, nu har vi, det er jo klasseundervisning det her, ikke? Det går jeg helvede til, der er nogen, der sidder og småser allerede, ikke? Det kan man sige det selv. Men vi prøvede jo rent faktisk, da vi havde strategiseminar, en anden model. Det er den model, som Erhvervsgymnasiet arbejder efter, altså den aktiverende læring, det man kalder kropsudøvning. Jeg ved ikke, hvordan I synes, det virker. Der var man jo nødt til at være vågen i hvert fald. Der kan man sige, det kan godt være, at det skal mixe stillinger. Godt, men tak til René. Og mens husorkestret lige gør klar, så kan jeg sige, at det kan jo godt være lidt tungt det der med at starte igen på Nå, vi giver det den samme starte med. Vi kan godt tage gentester sidst. Og noget morgenferie, eller hvad? Nej. Jeg ved ikke, hvordan I har det, men det kan jo godt være lidt tungt, det der med at starte. Jeg havde ferie lige indtil mandag morgen, og så kom jeg gående ind mod kontoret der. Så en ung mand, der standser mig, siger han vil godt lige sammen med mig. Og tænker jeg så, okay. Der stod et par kammerater omkring ham. Jo, han ville spørge, om han kunne få en uges fri. Så siger han, kommer du ikke lige fra ferie? Jamen, han vil gerne en uge til Tyrkiet. Så må jeg jo henvise ham til uddannelse. Men han er i hvert fald brug for noget mere ferie. Det kan vi da alle sammen nok godt trænge til en gang med. Men husorkestret, de kører lige en vise af, inden vi slutter. Værsgo. Ja, vi ses. Så er der kun tilbage at sige tak for i dag, og have et rigtig godt skoleår. Jeg er temmelig sikker på, at det bliver spændende og udfordrende for os alle. God fornøjelse.